den trykker du bare på. Åh, du skal lidt højere op, men op til den blå. Når jeg støder på et problem hjemme, så tager jeg min PC med hernede og siger, ved I hvad, når der er tid, så vil jeg godt lige have lidt hjælp til det og det. Det er jo derfor, jeg kommer over. Ja, det er for at lære noget, ikke? Det er lige så meget de sådan private og personlige gevinster, man nu kan have ved at lære at bruge en computer, som det er de her offentlige selvbetjeningsløsninger og sådan noget. Og så er det jo den der følelse af, at man kan klare tingene selv, at man ikke er afhængig af andre. Vi er med til Netcafé i Søhustoftens beboerhus en fredag formiddag. Netcaféen i Søhustoften er blot en af i alt 9 lignende i Odense, hvor der er gratis internetforbindelse og bærbare computere til fri afbenyttelse, samtidig med at der er frivillige vejledere, der er klar til at hjælpe, hvis man er plus 65 og usikker på det der med computer og internet. Ja, men det er jo altså fordi, jeg vil gerne blive bedre til at bruge min computer. Det kan man jo sådan lige gøre sig selv. Og så bor jeg i Næsby, så det er jo nemt at komme herover. Jeg synes, det er svært, men forhåbentlig får jeg det lært en gang. Samfundet kræver jo efterhånden, man skal ind og gå, altså både bank og borger.dk og alt det der. Formålet er jo at hjælpe de ældre nybegyndere med ligesom at kunne imødekomme de stigende krav, der er til at bruge en computer og kunne bruge internettet. Det er lige så meget de sådan private og personlige gevinster, man nu kan have ved at lære at bruge en computer, som det er de her offentlige selvbetjeningsløsninger og sådan noget. Så det er både det offentlige, men det er lige så meget alt det sådan mere private og personlige, man kan få ud af at bruge en computer. Jes Kahr er projektleder på IT til ældre, De sidste meter, der i samarbejde med foreningen Odense Ældre IT har fået økonomisk støtte fra Socialministeriet siden 2012. Formålet er at give ældre medborgere over 65 de nødvendige kompetencer til at udnytte de muligheder, den farver nye digitale verden giver, samtidig med at samfundet stiller større krav til, at mere og mere kommunikation med offentlige myndigheder skal ske via internettet. Altså det første skridt er at finde de ting, de selv er begejstret for. Vi prøver altid sådan at sidde og snakke og finde ud af, hvad er der interesser og sådan hobbyer og sådan noget. For ligesom at finde ud af, når man er der så noget, kan de så pleje deres interesser og hobbyer via computeren måske. Fordi så er man ligesom jo mere motiveret for at lære det. Og man bruger computeren oftere, end man ville gøre, hvis det kun var, at man åbnede den op, når man skulle se, om der var digital post. Projekt IT til ældre er i høj grad baseret på frivillige, der vil være med til at være IT-vejledere, og PT er der ca. 70, der har sagt ja til at bidrage til at gøre ældre odenseanere mere IT-parate. Når jeg stiller op og laver kaffe og får selv hjælp af de frivillige hjælpere, vi har, fordi jeg kan heller ikke mere end lige klare mig til det, jeg skal. Og jeg har fornemmelsen af, at dem, der kommer her, er glade ved, at der er startet det her op, sådan at de kan komme og få hjælp. Vi har dem helt op til 90 år, og det, jeg synes jo, det er fantastisk, at de kommer og har mod på og vil lære det. Hvorfor kommer du her? Det er skidsmed dig for at lære noget. Jeg har haft en hjemme og lære mig meget. Men der er jo stadigvæk lidt, der klikker, man gerne vil have hjælp til. Så derfor kommer jeg. Men du har haft en IT? Jeg kan komme på bank, jeg kan komme på e-bokser, jeg kan det hele. Ja, men der er jo, dukker jo noget op, og som jeg gerne vil have hjælp til, men det kniver jo lidt med at få det. Og det får du her? Forhåbentlig. Forhåbentlig. Og så er det ikke kun i netcaféerne, at ældre odenseanere kan få glæde af de mange frivillige IT-vejledere. Her er vi med hjemme hos Yvonne, der har fået besøg af sin IT-ven Laurits. Det har hjulpet mig rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Det har jeg været rigtig glad ved. Og er det sådan i forhold til det her med at komme ind og læse elektronisk ja, post? Ja, det er i forhold til at komme ind og prøve på det.
Og så skal jeg selvfølgelig også arbejde noget mere med det når, om til hverdag. Men nu har jeg ikke haft det så godt, så det er ikke blevet til rigtig noget. Men altså, jeg skal det til jer derinde hver dag, for det skal vi prøve hver dag. Og så tror jeg, det sætter til sidst. Kan du sige, at der kommer en rød ring om? Ja. Kan du sige, at du har skrevet forkert? Ja, det har jeg. Så går du lige ind og prøver at slette dem alle sammen. Det gør du med den lange pil der. Tilbud om at få besøg af en IT-ven kan gives til ældre, som føler, at de har brug for den ekstra hjælp. Det er at få individuel undervisning, eller til nogen, som af fysiske eller psykiske årsager ikke har mulighed for at deltage på nogle af de eksisterende EDB-kurser i Odense. Hvor tit mødes du med i Fonde? En gang om ugen. Ja. Og hvor længe? 2 timer. Okay. Og der har de... Vi har sat det til, at vi kommer 10 gange. 10 gange 2 timer. Og hvad? Det er sådan til en periode, vi kører over. Ja. Og hvad forventer man så ligesom efter de her 10 gange, at... Der forventer vi jo sådan set, at de har, at også Yvonne, hun har fået så meget, at hun kan selv gå på netbank og i e-mail og på borger.dk, uden de store problemer. Nu skal den lige have dem installeret, dit opdateringer der. Indtil nu er der lidt over 100 ældre, der har taget imod tilbuddet om at få besøg af en IT-ven. Og så er der som tidligere nævnt PT gang i 9 netcaféer, hvor der også er plads til kaffe, kage og socialt samvær, som her i Søhustoften, hvor det var den lokale pensionistforening, der henvendte sig til IT til ældre den sidste meter, for at komme i gang med noget IT-hjælp i deres lokalområde. I forbindelse med netcaféen havde vi besøg af en fra Odense Kommune, fordi hun ville gerne se vores klub, og så spørger hun, om der ikke var noget vi kunne tænke os at deltage i, så siger jeg, men med den alder, vi har i pensionistforeningen, der vil vi meget gerne lære noget om IT. Og så siger hun, jamen, så kender jeg en, jeg kan sætte dig i forbindelse med, og derved kom vi i forbindelse med Jes Kahr, som så startede det her projekt op for os. Og det har vi været meget glade for. Tak for det, I gør hver eneste dag for vores by, for vores bys borgere. Det kan ikke prises nok. Og I burde jo faktisk have prisen alle sammen. Odense Ældre IT har nu været i gang i næsten 2 år, og der er ingen tvivl om, at projektet indtil videre er en succes. Odense Ældre IT. Noget, der også understreges af, at foreningen Odense Ældre IT fik flest stemmer, da kommunen og de frivillige organisationer i Odense uddelte årets ildsjælepris tilbage i september måned. Altså, det var jo enormt fedt at få ildsjæleprisen. Det er jo et kæmpe skulderklap altså, til hele projektet, alle dem, der er med i det. Og det er jo fedt som projektleder også at kunne give det videre til de frivillige, at det arbejde og den indsats, I laver, det er noget, der bliver påskønnet. Fordi det, jeg synes, der betyder meget ved ildsjæleprisen, det er, at det er ligesom, det er, at offentligheden, eller hvad skal man sige, måske nogle brugere eller nogle frivillige, der har indstillet os. Og det synes jeg jo er et kæmpe skulderklap. Det synes jeg, der er vidner om, at vi gør noget rigtigt, og vi på en eller anden måde har fået fat i noget, som der kan bruges, og som der er nogen, der har en masse glæde af. Jeg synes, det er altid. Det synes jeg. Og jeg er meget glad for det, jeg lærte af Lars. Virkelig glad. Er det så god hjælp, du får her? Ja, det synes jeg, det er. Det synes jeg, det er. Men det hjælper jo ikke så meget, hvis man har glemt det i morgen. Og det synes jeg, mit problem er, at jeg ikke kan huske det. Ja. Men du bliver ved med at komme her. Det gør jeg. Lige til de slutter. Projekt IT til ældre har økonomiske midler fra Socialministeriet til og med 2016. Penge, der blandt andet bruges til at indkøbe det nødvendige tekniske udstyr og til at aflønne en projektleder, der kan koordinere de mange frivillige aktiviteter. Og et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om ikke de opgaver, som projektet løser, måske også burde være et offentligt, måske kommunalt ansvar,
i og med at det offentlige i udstrakt grad kræver mere og mere IC-kundskab hos borgerne. Man kan måske sige, at i et eller andet drømmeverden ville det da være rigtig fint, hvis der var midlerne til, at det offentlige på den måde kunne tage ud i hjemmet hos den enkelte borger og sidde og bruge 10 timer derude for at lære dem at hoppe ind på digital postkasse. Men samtidig vil jeg sige, at som IT-vand, der får du jo en helt speciel relation med den pågældende borger. En relation, som ligesom bygger på noget andet end den relation, der er mellem en fra det offentlige og en borger. Fordi man kommer ikke, fordi man får løn for det, fordi man skal. Man kommer, fordi at man har lyst til at hjælpe. Så der er en anden relation at bygge på. Så derfor, hvis det var noget offentligt, ville det i hvert fald være noget helt andet end det, vi laver.